Jeg viser, hvordan I laver sådan en slags mini-raket. Uden tændstik og noget sølvpapir. I synes sikkert, det lyder sådan lidt fesen, fordi en tændstik, den er da hverken flot eller vild, men lad os se. Den er faktisk sådan ok. I tager tændstikken her. Den lægger jeg så ind på sølvpapiret, sådan midt på cirka. Og så tager I så sildpapiret her, og så sådan sætter I det sådan rundt om. Og det skal sidde sådan stramt rundt om. Så er det bedst. Så skal I mærke, hvor svovlet sidder. Der kan I mærke det ved at gøre sådan her. I kan eventuelt også bøje den og se, hvor til den kan bøjes. For eksempel så sidder svovlet der. Jeg har så lige fundet ud af, at svovlet sidder sådan nogenlunde her. Men jeg skal ud og prøve det. Den måde man gør det på, det er, at man tager sådan en lighter her. Og så tager du, og så varmer du den op hernede, hvor svovlet sidder. Og så futter den sådan der af. Men jeg tænker, om vi ikke lige skal ud og prøve det. Sådan der. Så lægger jeg den lige her. Jeg ved ikke, om I kan se noget. Vi prøver at se, om jeg stiller skarpt. Så det kan jeg ikke. Men nu tager jeg i hvert fald lige tænder her. Hvis jeg kan. Den foregår lidt, den her vej her nemlig. Så, nu gik ned. Så tager jeg simpelthen og varmer sølvpapiret op lige der, hvor svovlet sidder. Så får den af lige om lidt. Fup, sagde det. Det var bare sådan en lille video her. Der kommer flere her snart, når jeg lige får købt mit fyrværkeri. Jeg har ikke lige fået købt det endnu, men der kommer flere awesome videoer, så der kan I bare lige holde øje inde på min side der. Så. Men vi ses. Hej.